Det er mennesker, der skal stå i centrum, når vi med teknologi og data bygger smart buildings i smart cities. Og netop mennesker i fokus leverer en gruppe erhvervsforskere med ny og dyb viden, der vil udfordre praksis i byggebranchen. En udfordring, der måske nok er brug for. For Danmark har et flot ry, når det kommer til bæredygtige byer med høj livskvalitet, banebrydende teknologi. Og den skal styrkes, den position, med erhvervsforskerne i Smart City Research Network. Nu er erhvervsforskergruppen parat til at dele viden med byggebranchen, og byggebranchen står klar til at dele den store, spændende nye viden i debatform. Så velkommen til debatten om smart cities i balance mellem mennesker og teknologi. Og så kan jeg sige velkommen til Simon Kofod Svendsen, projektchef i Realdanian Filantropi, og Anne-Marie Levi Rasmussen, direktør i Innovationsfonden. Det er sådan set jer, der har sat projektet her i søen for alvor. Danmark har jo som sagt et flot ry med bæredygtige byer og stor brug af green tech i bredt omfang. Men byggebranchen har brug for at kombinere det erfaringsbaserede med det vidensbaserede. Hvad er det, der er på spil? Der er rigtig meget på spil. Man kan sige, at byggeriet og byggeriets virksomheder er generelt ret sløve, lidt bagud med det her. Sløve, siger du? Ja, altså man må sige, at byggeriets virksomheder er ikke fremme i bussen, når det handler om at bruge forskning og arbejde med anvendt forskning. I Realdanian så kiggede vi for et par år siden på tallene, og altså en lille byggevirksomhed bruger i snit en femtedel af, hvad en generel lille virksomhed i Danmark bruger på anvendt forskning. Og hvis man kigger på forskning og udvikling specifikt for de store virksomheder, altså over 250 medarbejdere, så er det en 14. del, at byggevirksomheder bruger versus almindelige virksomheder eller virksomheder på tværs af alle brancher. Så der er et kæmpe mulighed for et spring. Og så kunne man også omvendt sige, det er bare fordi, de gør det så utroligt godt. Vi har et flot ry, vi ligger i byggebranchen i virkeligheden meget, meget fint. Folk kigger til os fra resten af verden, men nej, svarer I så. Der er sådan set god grund til at udvikle, konkretisere og sådan set også kritisk reflektere og sætte til debat. Hvad er det, I forventer at høre i dag fra forskerne? Jamen altså, helt grundlæggende ønsker vi jo at høre, at det er gået godt. Og at projekterne er ligesom at nå i mål, at der er impact af dem. Erhvervsforskerordningen er jo en historisk gammel ordning. Vi har haft Danmark rigtig glade for den. Kopieret rundt omkring i Europa i hvert fald, hvad vi ved. Målet er jo at få kombineret det her med det viden og praksis, ikke? Altså teoretisk og det praktiske. Målet er jo at få udviklet, altså i samarbejde mellem universiteterne og virksomhederne, nogle innovative, nye, grønne løsninger. Og det er jo sådan med hele det her projekt, at vi har været rigtig glade for at lave med Realdania, det er, et af, at du laver et projekt i en virksomhed. Det er jo super godt for den virksomhed og for den forskergruppe på universitetet. Ved ligesom at få det samlet, så håber vi jo at kunne skabe den der fælles viden, som så måske kan hjælpe med at løfte en branche eller en sektor. Ja. Og det er det, der er håbet. Ikke? Ja, sådan en synergi, som i virkeligheden skal gøre mange institutioner klogere end bare på deres eget projekt, så at sige. Og så ønsker I jo en debat om smart buildings i smart cities, så at sige, altså samspillet mellem mennesker og teknologi, som jo altså bliver temaet i løbet af debatten i dag også. Hvordan håber I så, at den der nye dybe viden skal nå ud i praksis? Altså, jeg håber jo for det første, at vi får brudt den her dikotomi, der kan være mellem teknologiforelskelse og teknologiforskrækkelse. Altså, at de her virksomheder, de her projekter kan vise, hvordan vi kan sætte mennesket i centrum, og så faktisk bruge det bedste fra teknologien, og bruge det bedste fra menneskerne, eller lade mennesket komme helt ind i front. Og den der lidt sløve byggebranche, du talte om før, hvad skulle få dem til at sige noget? Nu har vi fanget den. Selvfølgelig, I har jo ret. Nu er vi klar. Altså, jeg håber, at de her projekter kan vise, at de virksomheder, som arbejder med det, faktisk har fået ny viden ind i virksomheden, og får nye produkter på hylden, får nye løsninger i spil. Og det skal jo give en inspiration til at sige, hey, det vil jeg også prøve. Jeg vil også få noget anvendt forskning ind i min virksomhed. Så der er på et overordnet plan, skal vi have omvendt nogen, skal vi have inspireret nogen, og det håber jeg, at de her projekter kan vises. Vi tager debatten. Tak skal I have, begge to. Nu skal vi først se på potentialet i bedre og mere omfattende samarbejde. For byggebranchens mange fagligheder, ofte jo med stor ekspertise, er kendt for at løse overensstemmelser med jura og meget dyre voldgiftssager. Det er jo ikke altid let at forstå hinanden på tværs af interesser og
fagligheder, men potentialet i at udvikle sådan et samarbejde er til gengæld jo tilsvarende kæmpestort. Vi skal se på, hvordan det er lykkedes at lave et partnerskab, det hedder Trust i sagens natur, og vi skal se, hvordan de lykkes med alle med videndeling og stor diversitet. Først og fremmest så opstår der rigtig mange erkendelser om, hvor forskellige man egentlig er. Normalt så er entreprenører, arkitekter og ingeniører jo adskilt fra hinanden, altså de sidder i hver deres type organisation. Man kan sige, at entreprenørerne er ofte ude på byggepladsen. Arkitekterne og ingeniørerne sidder mere på permanente kontorer. Og de har nogle forskellige måder at reagere på, og de har nogle forskellige identiteter, nogle forskellige selvopfattelser af, hvad det vil sige at være arkitekter, ingeniører og entreprenører. Og når de så rykker ind på det samme kontor, så er det som om, at de her forskelligheder de mødes, og det er jo både på godt og ondt. Altså for det første, det giver en masse muligheder, som man normalt ikke har, fordi at man jo er adskilt fra hinanden. Men det giver også en masse udfordringer i at få de her forskelligheder til at smelte sammen. Jamen det er jo i virkeligheden en gammel kaffemaskine, som nok var en af de første beboere herinde på kontoret. Den står her jo egentlig fordi, at det var entreprenørerne, der først flyttede ind på kontoret og skulle have noget kaffe. I takt med, at der flyttede flere herinde, så blev der ligesom noget utilfredshed i forhold til den kaffe, det var ikke alle, der gav at drikke den. Til man tændte med at have sådan en fætter her. Og man kan sige, kan entreprenøren, som jo er vant til den her, godt leve med den her? Det kan han godt. Men kan arkitekten, som er vant til den her, forene sig med den her over? Nej. Det er ikke rigtigt. Og man kan sige, at det er nogle af de ting, man bliver nødt til at gøre i et partnerskab. Det er netop at finde de der, som alle kan forene sig med. Alle professioner er med fra starten. Så på den måde kan man ligesom få fagligheden ind allerede i projekteringen og få truffet nogle valg i starten, som man normalt ikke ville træffe, før at projektet egentlig var gået i udførelse. Så man kan nu fange en masse ting ret tidligt, som man ikke kan på traditionelle hoveder og totalentrepriser. En mursten i partnerskab er ikke billigere end en mursten ude for partnerskabet. Men der er nogle andre ting, som man kan rykke på. Sådan noget som, at man ikke skal bygge den der tillidsrelation op, hver gang man det er det samme bygherre, man bygger med fra projekt til projekt. Det er de samme teams, der går igen fra projekt til projekt. Så der er nogle relationer, man ikke skal bygge op hver gang. Der er nogle, man finder ud af, hvad det egentlig er, bygherren ønsker. Hvilket man jo normalt ikke når rigtigt at finde ud af, før man egentlig har afleveret projektet. Partnerskabet er jo egentlig opdelt i tre niveauer, kan man sige, hvor man har styregruppen, som er det, som man kunne kalde for bestyrelsen, partnerskabets bestyrelse. Så har vi den operationelle ledelse, som sådan sørger for den daglige drift. Og så har vi egentlig projektholdene, som er dem, der bygger, kan så man sige. Og hvis man zoomer helt ind, så kommer man helt ind til Damhus Engels skole her, ikke? Det gør man. Ja. Det er jo så både arkitekter, entreprenører og ingeniører fra de her virksomheder, der er en del af Trust, som jo så er flettet ud på de her projektdiagrammer. Der er mange medarbejdere herinde, der har ytret, at de egentlig godt kunne tænke sig at blive i den ånd, når rammeaftalen udløber. Og der er flere, der faktisk har udtalt, at de ikke ønsker at komme tilbage og sidde og regne totalentrepriser eller tilbage til den traditionelle måde at gøre det på. Men at de gerne vil ud og prøve at være med til at videreudvikle partnerskabsmodellen. Så en ting er, at det giver noget for bygherre, det giver noget for de enkelte projekter, men det er også tydeligvis noget, der er med til at udvikle den enkelte medarbejder, de enkelte professioner. De får nogle nye indsigter i, hvad andre fag laver. Byggebranchen er en gammel, traditionsrig branche. Mange af de ting, som man har i byggebranchen, er virkelig bygget op på, at man reproducerer det, man plejer at lave. Altså, man har totalentrepriser, man har ABT, man har ABR. Altså, man har nogle forskellige aftalegrundlag, som egentlig gør, at man bliver ved med at bygge det, man gør, fordi at der ikke er nogen alternativer. Altså, et godt eksempel er, at når projekterne i Trust er blevet projekteret, og de skal udførelse, så bliver de, gennemført som en totalentreprise. Og man kan jo sige, jamen er det en totalentreprise, man laver? Fordi er det en totalentreprise, der har bygherren ikke nogen risiko. Men det siger man herinde, at det kan bygherren faktisk godt have, hvis det er noget, der... Altså, hvis entreprenøren har regnet 10 vinduer for meget, så vil man gerne i et partnerskab komme til bygherren og sige, vær helt ærlig at sige, jeg har kommet til at regne 10 vinduer for meget, ergo så skal du selvfølgelig ikke betale for de vinduer, du ikke har fået. Men hvis det så går den anden vej, at man har regnet 10 vinduer for lidt, så har man også en forventning til, at bygherren rent faktisk så siger, okay, du har været ærlig, og så skal jeg selvfølgelig betale for de 10 vinduer mere, jeg får. Men det foreskriver en totalentreprisekontrakt faktisk ikke, at de skal gøre, fordi ifølge den, der har bygherren ikke nogen risiko. Ja, Trust, det er jo et sjovt navn, fordi på den ene side, så er det jo, altså, det klinger godt. Trust, det klinger bare hurtigt, og så samtidig, så er der et eller andet symbolsk i det, som, altså,
Når man går ud og siger, at man er ved trust, eller man undersøger et partnerskab, der hedder trust, så har man allerede en idé om, hvad der vægter der. Og sådan en lille revolution skal vi se nærmere på. Søren Sørensen, porteføljechef hjemme til Højgaard, og Anders Sørensen, forretningsudvikler Enemærke, og Enemærke selvfølgelig, og Petersen. Se, vi kigger jo på en stille og rolig revolution. Hvad er det, der er på spil her? Jamen altså, traditionelt set har vi jo været en meget konfliktfyldt branche, hvor vi har brugt utrolig mange kræfter og ressourcer på netop at indgå i nogle konflikter. Og det, der sker nu, det er, at vi kommer hen et sted, hvor vi arbejder langt bedre sammen, og vi skaber noget mere værdi i projekterne. Og hvorfor er det ikke dig, der for længst har fundet på, at det selvfølgelig er sådan der, man skal arbejde? Det må vi lige høre om lige om et øjeblik. Men det tyder jo på, at det er en succes, men der er også meget på spil for jer. Hvad er det, der er ude at gå her? Jamen, det, der er ude at gå her, det er jo, at vi med trust, og som du selv siger, med små skridt ad gangen her, gør op med den måde, som vi hidtil har lavet projekter på. Her, der samler du for det første, at det ikke bare et enkelt projekt, men du går ud og samler op til 40 projekter i en portefølje. Du går ind og laver, kan man sige, egentlig en fælles virksomhed, hvor du samler hele værdikæden af arkitekt, ingeniør, entreprenør, som sidder på samme lokation. Så det her med at sidde, også som Nikolaj fortæller om, i hver sit kontor, og ofte kommunikere med mail osv., men her kan man gå til hinanden. Vi som entreprenører bliver inddraget på et langt tidligere niveau, end vi plejer. Jamen, det kræver jo, at de personer, der er der, også er klar til det. Ja. Altså. Og så har I jo i bager 2 milliarder i fællesskab på et meget tyndt juridisk grundlag. Hvad er det, der er af bundlinjen her? Jamen, du kan jo godt sige, at det her sker som en... At Københavns Kommune her har taget en, ikke en chance, men at de har rigtig stor kudo til at ville gøre op med den måde, som branchen har fungeret på, altså få fokuseret på, vi ønsker ikke at bruge alle de her udgifter på advokater og voldgiftssager. Vi ønsker ikke at igangsætte et udbud om dagen. Vi har en intention om at bruge skatteborgernes penge mere fornuftigt, og også måske kunne bygge noget bedre kvalitet til en lavere økonomi her. Så det er jo nogle af de driver i hvert fald, som har været i forhold til at igangsætte det. Og det er også derfor, det er så mærkeligt, at I ikke for længst har kastet jer over sådan en måde at arbejde på. Ikke? Der er kroner at spare, i hvert fald hvis man skal... der er i hvert fald kroner, man ikke spilder på at være uvenner og konflikte. Og der er til gengæld rigtig meget, man kan lære af hinanden. Hvorfor skal der sådan en pisk eller gulerod til fra i det her tilfælde Københavns Kommune, før der sker noget som helst? Ja, det er jo interessant. Men altså, som Nikolaj siger, der er forskellige interesser blandt de aktører, der er arkitekter, ingeniører og entreprenører. Og der har man meget stået på sit og siger, at arkitekten har selvfølgelig prøvet at hævne den æstetiske niveau og funktion i bygninger, og entreprenørerne typisk gerne vil være billige, også fordi vi konkurrerer på prisen traditionelt set. Det lyder som om, vi har brug for en erhvervspsykolog. Hvad siger I? Skal vi lave lidt ind og finde på noget hjerne, komme på noget hjernebesøg her for at finde ud af, hvad der er på spil? Vi skal have erhvervspsykolog Frans Sø Sybilski til at hjælpe os en lille smule med at finde ud af, hvad der er på spil her. Se, vi kan jo høre, at der er mange penge ude at svømme her. Der er stort ansvar, der er forskellige interessenter og aktører, som ikke nødvendigvis taler samme sprog. Hvorfor er konfliktniveauet så højt her i byggebranchen? Jamen, jeg tror også, som der bliver sagt her, at der har ikke været tradition for i virkeligheden at tænke psykologiske processer specielt meget ind i de her typer af projekter. Og det kan jeg jo som set fra med min faglighed selvfølgelig være en lille smule ærgerlig over, at man ikke får tænkt de her processer ind noget tidligere. Fordi man kan sige, der ligger jo også en faglighed i, en ting er at aftale, at man skal bygge eller sætte gang i et stort projekt. Noget andet handler om at tale om, hvilke følelser, der er forbundet med det, og hvordan man har det med projektet, hvilke forventninger man har til hinanden osv. Og det der med sådan at gå og tale følelser, jeg tænker, den der maskuline byggebranche der, altså kan I se det for jer? Hvad skal der til for, at det er sådan et lingo, der skal vinde frem?
Jamen altså, der, vi har jo selvfølgelig de faglige kompetencer, som er forskelligartet, men vi har også de personlige profiler, som også er forskelligartet, også fra branche til branche, men også menneskerne imellem. Og der ser vi faktisk en efterspørgsel nu på personlighedsanalyser, hvor vi går ind og forholder os til det team, der bliver leveret ind, og hvordan de arbejder bedst sammen, hvordan de håndterer en konfliktsituation, eller i hvert fald en presset situation, så det undgår at blive til en konflikt. Mm. Det kommer da bag på mig en lille smule, når vi hører forskeren sige, at mange hos jer i Trust har i virkeligheden ikke lyst til at vende tilbage til deres oprindelige virksomheder. Hvad siger det dig? Jamen, du har jo nogle medarbejdere her, som, som har været igennem de sidste tre år i Trust og oplevet, hvordan den her magi kan ske, når man ikke skal stå op om morgenen og komme ud og tage de slagsmål, som man nogle gange har, hvor man holder på sit, og hvad har jeg ret til? Og jeg tror, det er, at man sidder derinde dagligt og kan se, hvordan man egentlig kan skabe nogle bedre projekter, jamen det giver en kæmpe motivation. Når det er sagt, så tror jeg også, at og som Søren siger og Frans, altså at det kræver, det her er ikke nødvendigvis for alle. Mm. Altså, jeg tror da helt sikkert, at jeg har nogle kollegaer, som har siddet på Trust, som vil have svært ved at komme tilbage til en standard entreprise. Men jeg har også nogle kollegaer, som sidder ude på en anden byggesag, som siger, det er nok ikke lige mig det her. Men der ligger en bevidsthed hos os i hvert fald om, at det her med at have et større fokus på en relationelle kompetencer og mere ledelse på byggeprojekterne, det er vigtigt. Og det er jo ikke sådan, at en mursten i Trust er billigere end en mursten ude for projektet, men omvendt så konflikter danske virksomheder for, kan jeg forstå, op til 20 milliarder om året, og i byggebranchen er helt galt. Det er faktisk hver 8. krone i overskud, som man kaster efter konflikt. Hvad er potentialet her? Jamen, du har næsten selv svaret på det. Altså, jeg synes, det er jo enormt. Altså, og jeg tænker, at noget af det, som det får mig til at tænke på, det er jo i hvert fald noget med, at når vi etablerer den her type af projekter, så tror jeg, at vi bliver meget optaget af den rationelle side af sagen. Mm. Altså, det gælder om at lægge nogle gode planer, det gælder om at have nogle gode tal, det gælder om at lave nogle gode tilbud osv. Men vi glemmer bare, at mennesker, lige så snart de samarbejder, jamen, så er der også en meget høj grad af irrationalitet i projekter. Så hvis vi udelukkende følger økonomien, så kan man sige, at de tal, der kommer frem her, de tilsiger jo os alle sammen at gøre os nogle overvejelser omkring at sige, hvordan i alverden er det bæredygtigt og giver det mening, at hver 8. krone bliver brugt til konflikthåndtering. Ja. Så den der måde at tale sammen på, kan vi måske godt se, kommer til at ændre sig en lille smule. Forløbig tak skal du have, Søren Sørensen, fordi du var med os her. Nu skal vi nemlig dybere ned i et element af det der med at tale sammen. Vi skal se, hvordan vi ved hjælp af simulering og spilteori kan debattere på et endnu højere niveau, måske mere jævnbyrdigt end den. Vi kan se, hvordan interessenter, som egentlig ikke har store forudsætninger for at indgå sådan med viden om byggebranchen, kan få lov til at være med på et godt niveau med et reelt og oplyst debat. Udgangspunkten er nemlig at gøre virkeligheden virtuel. It's a simulation model of pedestrians in Potsdamer Platz. We have gathered some evidence of how people use public spaces. We have surveyors on site gathering all of the required data to understand public life. The simulation project can be used as a communication tool. The potential for it is to communicate to various stakeholders the intentions and vision of the design. However, in our simulation modeling, the aim is not necessarily to validate different scenarios, but to facilitate the co-creative discussions during the process. So the focus here is not to say scenario A is better than scenario B, but to visualize scenario A and scenario B to facilitate questions and discussions in the co-creative process. And that is more important because the creative process of design happens from the moments where different stakeholders discuss the potentials and aims and ask the
the relevant questions. And the simulation here can be a facilitator and a mediator of this process. So in this simulation model, the aim was to develop specific behaviors. For example, avoidance, ability to navigate on the virtual environment, and the ability to react to the attractiveness of space. So here we have the existing water features that are actually in the plaza. And when we change it, agents instantly recalculate the mental image of the area and recalculate their routes. The idea here is to slice in agents, and agents in the model represent potential people in public spaces, into the very different social groups that have been observed in public spaces. And in that sense, it could actually represent to a certain capacity the observed behavior that we actually surveyed. Yes. And which nuances would you like agents to represent? That is a very interesting question, because it goes back to the idea of what is the aim of the project. If we take an urban design project, then the aim is to blur social segregation or to improve social cohesion, then the focus on developing agents would be to represent the differences in lifestyles of different people that actually represent the community. And in that sense, it actually brings the human aspects of the variety of individuals into the model, and then they become the center of the design, I suppose, to the kind of potential outcome of the design. Now you are in the model. Mm-hmm. Basically, instead of looking at the simulation from a screen and a distance, you play the simulation. And this one, it might be just a stuck. So many agents are trying to go inside, and their avoidance behavior There's a sale going on. Exactly, yeah. There's a sale going on. Yeah. It's part of the public life. It could actually help us in one way or another re-question our design at early stages of the design process, but also help us as architects and urban designers to communicate and visualize the ideas that we would like to represent based on evidence-based and dynamic simulations to various stakeholders. So you have to stay more curious, perhaps, as an architect? I think so. I think curiosity is the trigger. And the simulation, hopefully, can trigger some questions and some more curiosity, rather than validating how future could look like. Og så kan jeg yderligere sige velkommen til Oliver Schulte, arkitekt og byplanlægger hos Schulte plus Grassov. Velkommen til. Se, det er sådan et gaming-instrument, der er sat i spil her for at få os til at tale bedre sammen om, hvad det er, der kunne være potentialet på sådan en plads. Men får vi også et bedre byrum af det? Vi får et bedre byrum ud af det, men det får vi ikke nødvendigvis, fordi vi er blevet bedre designer. Der er nogle andre grunde til, og det gør, vi kan bruge den her teknologi faktisk til at genopfinde vores rolle, når vi indgår i kreative processer. Ja. For jeg får jo spurgt til det der med at holde sig nysgerrig. Det kan jo godt være grænseoverskridende, når man har lavet et flot projekt og pludselig præsenterer det for nogen, som stiller irrationelle spørgsmål, ikke? Jo, det er that's the spice of life. Ja. Så det er for os som kreative i bygge- og bydesignbranchen, det er helt naturligt en del af den proces. Ja. Hvad siger du til sådan the spice of life, at der kommer nogen og kaster en joker ind i den fine plan, man har lagt? Det er jo meget illustrativt for den der måde at arbejde på, ikke? At vi har sådan set tænkt det rigtig godt, og så kommer der nogen og siger noget helt andet. Ja, det bliver jeg utrolig glad for, at der bliver sagt, fordi på rigtig mange måder, så tror jeg egentlig, at både det gode samarbejde, det gode projekt, det udspringer jo af, at vi er ydmyge, og vi er nysgerrige, og vi er undersøgende. Og det kan godt være, at vi har et Excel-ark, der siger, at mennesker, når de kommer ind i en bygning, så har vi regnet ud, at de vil gå til højre. Men hvis det viser sig, at virkeligheden er sådan, at de går til venstre, jamen, så vil jeg sige, så er det ikke menneskerne, der er noget galt med. Så er det måske beregningerne, der er noget galt med. Mm. Og det er den ydmyghed og den respekt, der ligger i det, den synes jeg er helt ekstremt vigtig at få fat i. Så det har jo noget at gøre med, hvordan mennesker skaber mening. Og lige så snart vi kan begynde at trænge en lille smule ind i det, så tror jeg, vi får nogle succesfulde projekter, faktisk. Og det der med at skabe forskellige mening. Jeg kan jo godt komme her som formand for et udvalg i byrådet og sige, jeg kunne godt tænke mig, arkitekt og entreprenør, at vi laver den her slags byrum. Jeg har ingen forudsætninger for at tale mere om det, for hvad ved jeg om byrum? Mm. Men lad os kigge på den her simulation, så vi taler samme sprog. I har faktisk prøvet den her
Vi har haft et samarbejde med Oliver og Mohammed, og det er jo gået meget på det her med, at når vi kommer ud og skal lave renovere et byggeri, og kan man sige undersøge de muligheder, som det her værktøj kan give i forhold til at forstå det liv, der leves, når vi skal anrette byggeplads. Hvad er det for nogle områder, der bliver brugt? Hvad er det for nogle mennesker, der lever her? Mm. Og prøve at arbejde netop med den her ydmyghed. Mm. Og også at se ud over projektet. Ja. Altså, hvad er det for en hverdag, som vi afbryder i 1, 2 eller 3 år? Og hvordan tager vi egentlig højde for det? Og bruger det måske aktivt i byggeprojektet? Mm. Og der mener jeg helt sikkert, at den her teknologi og den måde at gå til tingene på, kan give os noget yderligere med i bagagen. Og så fik vi jo at vide lige før, at når man kigger på byggebranchen sådan fra Realdania, så ser man en flok sløve folk, fordi der er jo en grund til, at der er brug for at udvikle sådan et værktøj. Hvad skal der til, for at det bliver et ordentligt implementeret stykke redskab, og vi får lyst til at debattere med hinanden? Altså, vi var nødt til at faktisk kigge uden for vores eget værktøjskasse og uden for vores eget industri. Så vi tænkte fra starten, at vi er nødt til at faktisk kigge på nogle dele af vores digitale samfund, som er lidt længere frem i skoene, når det kommer til at finde nye måder til at interagere og arbejde sammen. Så vi kiggede til spilleindustrien, computer gaming industry. Fordi vi kunne jo godt se, at vores børn, 6 år gammel, piger og drenge, de sidder derhjemme og skaber fantastiske verdener i computerspilverdener. Og det tænkte vi, ved du hvad? Vi tror faktisk, vi kan genskabe vores værktøjskasse som designer, og faktisk også som dialogpartner. Så vi kiggede uden for vores eget. Og det der så med at skabe det her instrument, som heldigvis bliver taget i brug, i hvert fald hos Anders Sørensen, så kunne man jo godt have lyst til, at alle andre også gjorde det. Hvordan skal det pitches? Hvordan skal det ud at leve? Jamen, der skal noget til, og det er selvfølgelig også en udfordring med et program som det her med forskningsprogrammet. Det kommer til en slutfase. Og kunderne sidder ikke derude, og de kender ikke det her. Skal vi så ikke lige komme på besøg her hos erhvervspsykologen? Fordi hvad er det, man gør, hvis man skal overbevise nogle andre om, at man ikke bare skal sælge endnu en dims, som man ikke har brug for i en byggeproces, men man kommer med et dialogværktøj, et debatredskab? Jamen, jeg tror, hvis man gerne vil involvere andre mennesker i et samarbejde, om det er et salg, eller om det er en overbevisning eller noget andet, så handler det om helt grundlæggende, at man kommer ikke så langt ved at starte med at sende dem en faktura. Altså jeg tror, det der hvor vi skal hen, det er jo, det starter med en relation. Og hvis du gerne vil i kontakt med andre mennesker, så bliver du nødt til at besidde en kompetence, der handler om, at du kan se dig selv en lille smule udefra, mens du prøver at se den, du taler med, indefra, og forstå den person, du står og taler med. Så tror jeg, at det øjeblik, man får de der ting op at køre, ligesom man begynder at forstå det, så er man jo trådt ind i et helt nyt felt. Det er et relationelt felt, og det er en relationel kompetence. Og det betyder jo også, at man skal mene det, tænker jeg. Det er ikke en pseudo-debat, der skal føres mellem parterne. Vi skal faktisk have lyst til at finde ud af, hvad de andre ønsker af det her samarbejde. Hvad er det for en omstilling, der skal til, hvis vi for alvor skal ville hinandens indsigter eller behov? Altså, jeg synes, vi som designer, arkitekter og byplanlægger, vi plejer at stå enten ved siden af det samfund, eller i det værste tilfælde oven på det samfund, vi arbejder for. Og jeg tror, der ligger en mulighed her faktisk, at vi faktisk kan udvikle, drage på det her teknologi til at komme ind i det her samfund, afkode det, og faktisk bruge viden til faktisk skabe fremtidsscenarier indefra. Og ikke ovenfra. Så hvis jeg kalder det for en demokratisk proces, så er det along those lines? Det er 100%. Det vi gør, er, at vi bruger en demokratisk teknologi, som er blevet meget billigt. Algoritmer er blevet en commodity, og det arbejder vi med, og det drager vi ind i vores proces. Uanset at processen så måske kan blive lidt længere, så bliver den forhåbentlig tilsvarende bedre. Tak skal I have, alle tre. Og nu skal vi dykke ned i dataens magt. Vi skal kigge på sådan en flok helt enkle sensorer. For der kan være lang vej fra en bygning står klar, til den egentlig kan bruges til noget af dem, der skal bruge den. Ofte passer bygningen slet ikke til de mennesker, som skal arbejde eller bo inde i bygningen. For selvom teknikken er på plads, så er den sjældent tilpasset til den anvendelse, den er tiltænkt. Og det kan være et regulært spild af ressourcer. Thank you.
vi havde en antagelse om, at vi måske har overdimensioneret vores ventilationsanlæg. Så jeg havde samlet noget data ind på noget luftmængde og sammenholdt det med den dimensionsgivende luftmængde. Der kunne jeg se, at på halvdelen af min anlæg, der kom vi aldrig op at bruge den dimensionsgivende luftmængde. Og der kunne man så sige, okay, kunne vi have reduceret den her luftmængde med 10-15%. Og ifølge min beregning, der vil anlægsomkostningen ved at lave det her ventilationsanlæg være blevet minimeret med 1,8 millioner kroner. Det vi har herinde, det er en filter, der skal filtrere luften, som vi har, som vi suger herindefra, eller fra kontor. Jeg har altid suget, ikke? Ja. Det den filter gør, det er, at den renser luften, fordi den skal videre til rotorveksleren, hvor rotorveksleren skal genvinde den varme, vi har genereret inde i rummet, og varme det friske luft op. Hvor mange personer bruger et kontorareal? For den her bygning, der er man antaget 100% bruger det fra 8 til 17 inden for det tidsrum. Men det, jeg kan se, det er kun 70% af de personer, som vi forventer vil bruge den, bruger den. Og det betyder altså, at vi har overdimensioneret vores anlæg lige pludselig med 30%. Så den ekstra luftmængde og det ekstra anlægsstørrelse kunne vi have sparet væk. Vi kunne have givet en billigere pris. Men samtidig også med, at vi havde brugt mindre ressourcer på, mindre ressourcer som i større kanaler, større teknikskakte, mere beton til at fylde ud og skabe høje rum og diverse. Det kunne vi også have sparet og reduceret lidt. Så vi faktisk har fået mere bæredygtig byggeri i forhold til, at det passede faktisk til behov i stedet for. Hvis man laver et stort anlæg, der kan man faktisk også skabe et meget dårligere indeklima, fordi man køler meget mere, end hvad brugerne har behov for, og så bliver de mere træk og mere kuldegener og problemer. Altså vil du sige, at den hænger helt optimalt, den der sensor? Det vil jeg nok ikke sige, den er. Selvfølgelig er der nogle cases, hvor det er lidt oplagt. For eksempel, jeg går ind i en bygning, jeg kan se, at de mangler ventilation. Der behøves jeg ikke en sensor for at fortælle mig, at jeg skal have ventilation. Men hvor det kan være lidt mere uoplagt, der er det en god idé at have de her sensorer sat op, som kan give os et billede over længere tid. Først og fremmest så kan man diskutere, hvorfor den her sensor er placeret der. Det kan være, at de har anset, at det område derovre skulle bruges til noget lounge. Ledningerne kommer ned der, og det har været mest optimalt i forhold til ledningsføring. Men egentlig burde den være der, hvor der er mange mennesker? Det er præcis. Så det giver bare ikke mening, når sensoren skal sidde langt fra, hvor folk sidder. Så vil det ikke være repræsentativt, og så får man alle de her klager med, jamen, vi synes, det er for koldt. Og så går driften tilbage og siger, jamen, temperaturen er 24 grader, hvordan synes I, det er koldt? Men det er fordi, der er 23 grader der, hvor de sidder, og ikke 24 grader. Der har ikke været så meget fokus på det. Det har man overladt til stressleverandøren. Og han er jo tekniker. Han er ikke indeklimamanden. Han har ikke føling af, hvem der sidder der, hvem der er. Det er rådgiveren, der skal egentlig have den føling. Altså for branchen samfundsmæssigt vil det være mega altså givende, at vi begynder faktisk at kigge på, hvad er det her performance-gap, vi har. Tage hensyn til det i vores arbejde. Og så kan jeg sige til velkommen til Lone Pfeiffer, programdirektør for bæredygtig byggeri i Velux, og også velkommen til Peter Weismann, teknisk udviklingschef hos NCC. Se, det er jo helt utroligt, så meget data, man kan få ud af sine bygninger, hvis man ellers stiller dem det rigtige spørgsmål. Hvorfor er det så svært at få det der samspil til at sidde lige i skabet fra begyndelsen? Godt spørgsmål. Det er jo fordi, der er så mange forskellige interessenter og aktører, der er med i det her. Ja. Og de har alle sammen forskellige bevæggrunde til at være med i en indsamling af data fra bygninger i drift. Og hvordan man så lige griber det an, der er altid nogen, der kan have en holdning til, om de vil eller ej. Men når vi hører her fra forskeren, at noget af det, der afgør, om den lille sensor sidder det ene eller det andet sted, så er det sådan set, hvor kablerne går i væggen, ikke så meget, hvad den egentlig burde opfange. Ja, det er altså vi har jo en mulighed for at CTS-anlægget, altså det der styrer bygningen, der sidder sensoren på bagvæggen, og de der små sensorer, dem kan vi jo sætte op, hvor vi gerne vil, og det er ikke altid de viser det samme, så vi kan jo faktisk have en stor forskel i om vi nu får det samme data ud af det og de samme resultater ud af det. Lone Pfeiffer, jeg kunne godt få fornemmelsen af, at vi skal plastre alting til med sensorer for at hente mest muligt data ud om, hvordan vi har det allerbedst, uanset hvor vi er henne. Er du enig i det billede? Ikke ubetinget. Altså jeg tror, at bygninger som sådan, boliger, skoler, det skal kunne fungere faktisk uden elektronik.
Hvis vi kigger på mange af de bygninger, som allerede er bygget i dag, jamen der er kirker, der er karrébygninger herinde i København, som er bygget for mere end 100 år siden, hvor vi bor i dag. Nogle af de bygninger, der er bygget, for eksempel ude ved Carlsberg, som er bygget som arbejderboliger oprindeligt. Den gamle Humleby. Ja, ja, lige præcis. Det er nogle af de mest eftertragtede boliger i dag. Og dengang kunne man ikke forestille sig, hvad var det for nogle behov, der ville være om så mange år. Det samme problem har vi egentlig i byggebranchen i dag. Der er meget stor afstand imellem dem, der skal forestille sig, hvordan byggeriet skal performe, og så dem, som faktisk ender med at være dem, der bruger det. Så derfor er vi nødt til at lave egentlig på en måde nogle dumme bygninger med nogle smarte brugere. Og så kan vi så addere ovenpå, alt efter hvilke behov vi har, og hvordan vi skal bruge bygningerne. Det lyder kontroversielt. Hvad siger du til sådan en, at vi skal i virkeligheden lige ikke være bagstræberiske måske? Det var sådan et lavet udtryk, men vi skal ikke være for ambitiøse. Men faktisk det, vi gør, eller som Donja har gjort i hendes projekter, som jeg jo også har været med i hvert fald på sidelinjen, det er jo, at vi sådan set prøver at undgå at være aktive. Vi undgår at bruge data aktivt, mens bygningen er i drift. Vi vil gerne have, at den skal kunne bruges til at handle ud fra, når vi har fået aggregeret den, og når vi har fået vist den på en måde, så det giver mening. Men som udgangspunkt, så er det et passivt dataindsamlingssystem, vi egentlig har fat i, som vi så skal få noget viden ud af, inden vi nødvendigvis bruger det aktivt i bygningen. Så data i sig selv er ikke gud nødvendigvis. Det er sådan set den analyse, som vi udsætter data for efterfølgende, som kunne blive guddommelig. Ja, data har først en værdi, når den fører til en handling, og ikke før. Ja. Lad os lige høre en gang fra en data-begejstret stemme. Jakob Stormand, netværks- og udviklingsdirektør hos PropTech. Vi har nogle utrolige omfangsrige datacentraler. Jeg har taget lidt sensorer med her, men det er ikke sikkert, at vi egentlig er i stand til at begribe, hvad de skal gøre for os. Hvad er det, der mangler i den der ligning? For det første, så tror jeg, der mangler nogen lige præcis, som kan hjælpe med at fortolke de her data for os. Data kan være kompliceret, og som vi også hører, så afgør det også, hvor sensorerne sidder placeret. Der er også andre forhold i en bygning, som gør sig gældende. Hvordan er klimaet uden for bygningen? Ja. Og alle de ting skal ligesom med ind i regningen. Men det er der faktisk allerede masser, kan man sige, virksomheder, små startups, som har ekspertise i at hjælpe med ikke bare at sætte sensorerne op de rigtige steder, men rent faktisk også fortolke data. Så hvis jeg nu siger, at jeg som medarbejder sidder i en bygning med træk, eller for koldt, eller for varmt, eller for høj, eller for lav luftfugtighed i årevis, så er det altså hvorfor? Formentlig fordi, at der ikke er blevet samlet ordentlig data ind på, hvordan er det rent faktisk, at det her energisystem fungerer i bygningen. Ja. Det data, som medarbejderne selv kommer med, er jo faktisk også data. Det er måske lidt mere kvalitativt, men det skal man også huske at lytte til. Så når jeg ringer og siger, Jakob, jeg har det virkelig, virkelig varmt lige nu, så er det faktisk også en udmærket data. Det er faktisk også ganske udmærket data. Så skal man jo så huske, at mennesker oplever situationer, kan opleve 22 grader forskelligt, og det skal man så også have nogen med ind i ligningen. Så hvis jeg nu siger, jamen vi behøver sådan set ikke mere data, vi har sådan set det, vi skal have. Hvad siger du så? Jamen det vigtige er sådan set, at du, hvis du har det for varmt eller for koldt, er i stand til at gøre noget ved det. At det har man forsket en del i og fundet ud af, at noget af det vigtigste for folks velbefindende, det er, at de har en oplevelse af, at de selv er i stand til at påvirke deres umiddelbare indeklima. Og det kan man sige, det går imod den retning, som meget sådan tech og data og sensorer har gået i et stykke tid. Nemlig, at det ville være smartere, jo mere internet forbundet det var, jo smartere det var. Mm. Men det, at en bygning er smart, er ikke en værdi i sig selv. Det er først smart, når det bliver til information, som man kan bruge til at tage nogle beslutninger på. Mm. Og det kan så være dem, der driver ejendommen, men det kan også være de brugere, der er i den. Så man er nødt til at have fokus på, hvem det er, data skal bruges af. Men jeg ved, du har en mobil med i lommen, som potentielt kunne udvirke vidunder. Hvad er det, den kan, den der potentielt? Det er mere som en tankegang, som man skal have meget mere inden for byggebranchen. Og det er, at hvis vi ser på, hvordan er det, at virksomheder, IT-virksomheder og virksomheder, som udvikler apps, rent faktisk udvikler og serverer nogle ting for os. I byggebranchen er det meget sådan, som at bygge en bygning, og så står den ligesom der. Hvis vi kigger på de her, så det de gør, det er, at de er ekstremt brugercentreret. Virkelig, hvordan er det, vi fanger brugerne? Hvordan er det, vi gør så brugervenligt som muligt? Og så har vi også det med, at vi er aldrig færdige. En app bliver aldrig helt færdig. Vi indsamler data fra brugerne, og så forbedrer vi vores produkt. Så prøver vi det,
så får vi data tilbage, og så forbedrer vi det igen. Og så det er den tankegang, potentielt skal, skal den i virkeligheden vide meget, meget mere om dig, end du selv gør, ja. Og så virker den rigtig, rigtig godt. Vi skal tale meget mere lige med et øjeblik forløbig. Tak til dig, Lone Pfeiffer. For vi skal nemlig meget dybere ind i det der lidt svære samarbejde mellem menneske og maskine. Det nye hjem kan være enormt meget frustrerende, nærmest fremmedgørende, stort set. Det tekniske system taler et sprog, som de færreste af os mestrer, sådan lige umiddelbart i hvert fald. Og de nye beboere er ofte fuldstændig forudsætningsløse, når de flytter ind i deres ellers meget populære nye lavenergihjem. People moved into these homes, and of course what they think about is having a comfortable living room and a nice kitchen and big windows and so on. They don't really think or want to think about the technical systems. And yet the systems manifest themselves to them when they start not working, when they are difficult to control, when there is a filter that has to be changed and people don't know it. So there is kind of a lack of information. And information that would be at the level of the people living in these houses. And these buildings are very are supposed to be very energy efficient. They have very thick walls, they have very insulated windows. They also have some kind of smart and complicated systems such as floor heatings or mechanical ventilation. And these buildings are becoming more and more popular and more spread around cities, but we don't actually really know how people live in them. And the only thing we know is that there seems to be an what we call an energy performance gap, which is these buildings use actually more energy than we thought they would. One of the technical systems that required some adaptation time was floor heating. Floor heating is very nice because you have this very pleasant feeling of warmth against your toes. If the air reaches the correct temperature, then the floor becomes cold. And you cannot just turn it on again like you would turn a radiator because it takes some time to heat up. So I have talked to people who actually increase the temperature on the thermostat really high to maybe 28 or 30 degrees. And that's of course not very energy efficient. But that's one of the side effects of floor heating that you don't really realize as an engineer unless you go out and talk to people and try to understand their point of view and how they actually use the systems that you designed. Some people would understand what is wrong and fix it themselves. Some people would call the relevant person because that's what they are supposed to do in most places. And then some people would just understand that there is something going on but don't know that they can maybe get it fixed or maybe don't really know what the problem is and they feel that they basically don't really have control over the systems, they don't really know how to react. And in some places it manifests in the form of a lot of dissatisfaction and also a lot of kind of maybe extreme reactions. So one of the things that people were frustrated about were the ventilation diffusers. This is where the clean air comes into homes. Usually it is pre-adjusted when people move in, so the air flows are already calculated. So people are not supposed to touch it. They're not supposed to adjust it. But the problem is that sometimes it was not adjusted well or some other component was not set well or dimensioned well. So it created some issues with draft or with noise, and people had to do something about it. Of course they had to, they were in their homes. So they turned the diffuser plates to shut it down completely. Also some people put some tape around it or some cotton in it. You might create more noise in your neighbor's apartment. You might get the system unbalanced, which means that it runs less efficiently. The components become more tired and vulnerable in a way. So it's not a very efficient way to get the ventilation to work. They don't think with the same referential as we think they do. For example, we engineers, we like to say that mechanical ventilation can actually replace window opening because opening windows in winter is not very energy efficient. But if you can air out mechanically with the ventilation system with some air that is preheated, is a lot more efficient. But people want to open their windows, obviously they do, and they want to, I don't know, hear the bird outside, just feel some very fresh and very cold air once in a while. And these are this kind of things that don't come into our calculations and it's normal, how could we predict this? But then, yeah, when people move into these homes and they have to deal with the systems that were designed with maybe another set of eyes, then it can come to some mismatches. Og så kan jeg sige velkommen til Per Mondby, forretningsudviklingsdirektør hos Saint-Gobain. Og det er jo
uhyggeligt nærmest at høre om sådan et hjem, som virker fjendtligt, ikke? Der er ubehageligt koldt på gulvet på badeværelset. Det er det mindste af det, man også ved at blive vanvittig af den der larm fra udsugningen. Hvad er det, der er på spil her? Jamen det er jo forskellen mellem, at man har en bruger i bygningen, og man har noget teknologi, som man har designet, som ikke nødvendigvis stemmer overens. Og du siger, at det er lige præcis et eksempel på en ikke særlig smart bygning. Det er lige præcis det, det er. Og det er jo igen ikke særlig brugercentreret. Det er svært for beboeren at kontrollere det her, og det tager ikke udgangspunkt i brugeren, beboerens behov og måde at interagere med huset på. Ja. Men i princippet så kunne den jo sagtens være tunet rigtig, rigtig godt, den der bygning, sådan så at det var rigtig rart at være der. Den larmede ikke i udsugningen. Efter et par år, så har man fået kalibreret de der forskellige lejligheder eller rum i bygningen, og så kører det vel fint. Jamen, der er problemet jo tit, at hvornår det føles tilpas, er jo forskelligt fra person til person. Og det er derfor, det skal være fleksibelt, og det er derfor, det skal være let for brugerne at interagere med det her. Mm. Og det er derfor, at igen vil jeg sige, ikke? Man skal have den her, man skal kunne styre sit hjem med den, man skal kunne styre let ventilation, man skal kunne styre gulvvarmen. Og hvis nu det er, at gulvvarmen den bliver for dyr, så skal man ret hurtigt kunne se det. Ja. Hvad koster det rent faktisk for mig, at den her gulvvarme? Det er en meget, meget spændende problemstilling. Altså, det skal være beboerens eget ansvar, var jeg lige ved at sige. I hvert fald skal man have i følelse af kontrol. Jeg kan sådan set meget let, for eksempel på min smartphone, regulere hvad som helst, jeg har lyst til at åbne og lukke vinduer. Hvad siger du? Absolut. Altså, bygninger er jo til for mennesker og ikke omvendt. Så derfor er det jo helt logisk, at bygninger de skal være udarbejdet på sådan en måde, at det understøtter menneskers behov. Og jeg er helt sikker på, at sådan noget som teknologi, det kan jo selvfølgelig understøtte det. Blot, at vi bliver bragt i spil på den rigtige måde. Men det er jo meget interessant, når vi hører her forskeren sige, jamen det der sprog, som vi ingeniører taler, det er jo noget andet end det almindelige mennesker taler. Vi forestiller os jo ikke, at det egentlig var nødvendigt at åbne et vindue, men pludselig så er der en fugl, der kvider, vi har lyst til at orientere os ud af vinduet. Og så, jeg var lige ved at sige, fucker vi lidt med systemerne, ikke? Ja. Der rører du ved noget af det, som er jo meget klassisk i byggebranchen, at der har man nogle indgroede vaner om, hvordan og hvorledes man ligesom bygger bygninger i dag. Og der er selvfølgelig også meget om usikkerheder forbundet med det hos de aktører, der er i byggebranchen. Mm. Skal vi nu begynde at gøre noget nyt? Skal vi løbe nogle risici i det her? Men der er vel ikke nogen tvivl om, at det der dagsorden med lavenergihuse og green tech og green deal, og hvad man ellers kunne kalde det, at det er sådan set præcis fremtiden. Der er vel ikke noget med, at vi renoncerer på det der smarte hus, vel? Overhovedet ikke. Jeg siger bare, at vi har nogle udfordringer i byggeriet med faktisk at udnytte mange af de ting, som der faktisk ligger. Altså eksempelvis at udnytte meget af den forskning, der bliver begået i det, der vi har gang i nu, for bragt i spil i det praktiske. Mm. For der ligger rigtig meget viden derude, som blot kræver at blive bragt i spil. Mm. Du fortalte mig, at for 20 år siden forskede du i det der med gulvvarme, ikke? Og det er jo stadigvæk tilsyneladende en udfordring. Hvordan er det nu lige, vi regulerer, så vi ikke bare brænder krudt af hele tiden, og på den måde huset performer anderledes, end vi skulle. Hvor mange år skal det tage, før vi får lært det der system? Ja, det kommer nok til at tage noget tid, men det er jo et spørgsmål om, hvordan vi vil gribe det an, og noget med, hvem er det, der har en gevinst af at få denne her viden ud af det. Ja. Og, nu er jeg jo ikke typen, der sådan skal understrege hele tiden, at der er dem, der kalder byggebranchen for sløv. Men er det her et virkelig godt eksempel på, at der er et problem, der bliver ved med at vende tilbage, og ingen rigtig får lavet en bæredygtig løsning? Ja, jo, men det er jo et spørgsmål om, hvordan fortæller man faktisk brugeren, hvad det er, man har givet dem? Hvordan fortæller man en historie om det? Og det er måske en klassisk måde at som en ingeniør udvikler en løsning på og sige, jamen, det er i hvert fald sådan her, jeg vil bruge den, og det vil en hvilken som helst anden bruger nok også gøre. Og man får så ikke lige taget den der ind og sagt, hvordan vil en anden person, en anden faggruppe, en anden bruger, en menneske faktisk tolke på den samme viden og på den samme information, og hvordan vil de handle i den situation, de nu er i. Det lyder som om, at det er en no-go, det der med at tro på, at vi skal have en central indstilling, men vi bliver nødt til hver især at kunne tilpasse de omgivelser til vores behov. Altså, det er jo det, som mange af de store service- og IT-virksomheder rent faktisk formår i dag. Mm. Og noget af det, som jeg tror er en af de helt store udfordringer for byggebranchen, det er simpelthen mangel på kompetencer.
hvis man ser inden for service og kan man sige, den digitale branche, hvad man er hævet ind af designer og UX, altså folk, der kan noget med brugervenlighed og de her ting, det er jo virkelig stort. Det har man slet ikke tænkt i byggebranchen. Det er stadigvæk, kan man sige, de meget sådan hardcore tekniske kompetencer, som der også er brug for. Men man skal også kunne det andet i dag. Hvad er potentialet? Det er jo et godt billede her at sige, der er et stort potentiale. Der er en masse viden, som vi egentlig bare skal have, bare siger jeg så, det ved vi jo godt er svært, ikke? Men skal have implementeret tidligere processen. Ja, men altså, vi er jo egentlig ude i lidt, at hvem er det, der er interesseret i at få data ind? Hvem er det, der er interesseret i at få hentet og få analyseret på det? Hvem er det, der bruger det? Hvem er det, der er så mange aktører inde i hele denne her verden, som gør det meget mudret, og som gør, at det ikke er helt lige så simpelt, som hvis man udvikler en app, som en bruger skal have. Fordi der er både brugeren, og så er der driften, ja, og så er der bygningsejeren, og så, som ikke nødvendigvis er de samme. Men så lad os da lige finde ud af, hvad er så trylleformularen for at få slutbrugeren i centrum, altså få beboeren, få medarbejderen i centrum? Jamen, det er jo at få lavet nogle bygninger, som er tilpasset til brugerne. Nogle som, og det er jo for kommunikeret, lige præcis, hvad det er for en kvalitet, man går ind i. Og i dag er det rigtig, rigtig svært at finde ud af, hvad er det for en kvalitet, man kommer ind i. Og ved at eksempelvis, altså certificeringer er en af vejene, men også et andet form for varemærke på, hvad kan en bygning i virkeligheden i forhold til brugeren, det er en af vejene. Tak skal I have, fordi I var her og tog debatten. Du bliver stående hos mig, fordi nu skal vi nemlig undersøge, hvad det er for et sprog, vi måske kunne udvikle sammen mellem menneske og maskine. Det kunne jo, altså alting tyder jo på, at det kan blive både lettere og sundere at bo i nyere bygninger, men nogle gange kan det jo ikke lade sig gøre bare at lave en gammel bygning ny. Så hvis man nu hilser på et lille stykke teknologi, forklædt som en venlig fugl, så kan det være, der opstår noget nyt, et sprog, som vi forstår. Den kan fortælle os, hvordan vi trives. Den ved faktisk bedre, hvordan vi har det, end vi selv gør. Hej alle sammen. Jeg hedder Lara, og jeg er forsker på CBS og Velux. Vi prøver at forstå luftet og lyset og temperatur indenfor. We cannot feel when the air quality is getting bad. Maybe we feel if it's too warm, but carbon dioxide concentrations, although not dangerous themselves, are an indication that dangerous substances are in the air. Oh! Hør lidt fuglen, den piber. Jasmia, kan du åbne det andet vindue, for jeg kan se, fuglen blinker rødt. We can't notice it, but the bird can make a little tweet and help us understand that we need to air out the room that we're in right now. How can we help teachers or in other circumstances, residents in their homes or office workers in office buildings, to be able to understand and to sense something that their bodies themselves cannot sense? Hvor mange var der? Agnes? It was striking how differently both the teachers and the students are reacting to Airbird as versus the wall-installed sensors we already had in the classrooms. Those are easily forgotten within a day or two. They're not particularly interesting to look at, and there's no relationship that can be built. But almost instantaneously, children are curious. What is this yellow bird here? What is it doing? Why is it coming in our classroom? And they already start to care for it in a way. It tends to be the teacher who hears the bird tweeting or sees the light and says, okay, now we have to open the door or we have to open the window because it's time for us to air out the classroom. So they are really the interpreters of the signal. Hvad er det, vi skal bruge for at trække vejret? Er der nogen, der kan fortælle mig det? Vi skal bruge vores lunger. Vi skal bruge vores lunger. Ideally, I would like to see that this becomes a way for children to identify with something invisible, to learn for themselves about not just
indoor air quality, but their own bodies and what this has to do with what they're not able to sense, along the lines of how they're already learning about microorganisms in biology, chemistry, or even today when I was making observations in the classroom, the children were learning about Saturn and Jupiter. So there are all kinds of very important phenomena, invisible to us, invisible to children, that we still need to learn about in a pedagogical way. I would say one thing that was perhaps unexpected about researching with Airbird in the early days was that when we had it with the older kids in the ninth class, then it wasn't necessarily a good idea to leave the bird out in the classroom because, well, can we say teenagers will be teenagers? So that's a challenge also. This is why we think it's interesting for research, because it invites interaction. So even if I can say, well, it's maybe not a good idea if a teenager is playing too much with the bird, it's a good sign because it says, okay, it's inviting to be interacted with. Og så kan jeg sige velkommen tilbage, Søren Sørensen fra MT Højgaard og Lone Pfeiffer fra Velux. Du har jo taget det lille yndige dyr med, den lille budbringer og ja. Den lille oversætter. Skal vi lige få den ud af kassen? Den skal ud af reden. Ja. Det er jo det er jo næsten så simpelt, så det er indlysende, og omvendt er det virkelig genialt, var jeg lige ved at sige, at få sådan en lille venlig ven til at fortælle os, hvad der er op og ned. Du har fuldstændig ret, Anna. Ja. Det er netop en ven, og det er en måde, man kan forstå luftkvalitet på. Ja. Fordi luftkvalitet, hvad er det? Altså, vi trækker det, der svarer til 15 kilo luft hver dag. Mm. Og vi spiser et kilo mad, vi drikker noget vand, og det ved vi noget om, men vi ved ikke noget om luftkvalitet. Vi har ikke rigtig nogen relation til det. Så vi satte os sammen, det var GXN og Leapcraft og Velux, og tænkte, hvad hvis vi giver luftkvalitet i en form? Og det er så via design, og så giver det pludselig en mening, og det giver en værdi, og man kan relatere sig til det. Og det er egentlig det, man har brug for med data, det er, at man kan relatere sig til bygningen, at det giver en mening. Og det er selvfølgelig en reference til kanariefuglen i kulminen, og så blev det altså godt nok en nattergale lyd, hvis ikke mit ornitologøre tager meget fejl. Hvorfor er det nødvendigt, at vi sådan får sådan et sprog mellem menneske og maskine, som er umiddelbart appellerende? Jamen altså, igen, så er det jo mennesket, der er i centrum, og digital og maskine er jo noget af det, der skal understøtte vores komfort, vores dagligdag, og det er jo det. Helst sådan lidt uden man egentlig tænker på det, og der er det her med fuglen jo et rigtig, rigtig godt eksempel på det. Mm. Men det kommer jo lidt bag på mig, fordi der er jo en masse data i den der bygning allerede, der sidder fine dødsyge. Må vi jo indrømme sensorer og fortæller, hvad luftkvaliteten er. Der bliver opsamlet alt mulig viden, og man kunne sikkert godt sætte et lille minutur og sige, efter 10 minutter, så åbner vi lige vinduet, fordi det plejer at være der, data viser, at der er problemer. Mm. Det er da paradoksalt i og for sig, at vi ikke kan bruge den der kæmpestore mængde data til noget som helst. Ja, det kan man sige. Man skal huske på, at byggebranchen, som du jo så fint kalder sløv, den er jo også... Men det var jo ikke mig, det var jo nej, virkelig en realdag, ja, vores allesammens store ven, som sagde det, jeg kunne ikke finde på at sige den slags som jeg. Men for at lave bygninger af højeste kvalitet, så skal man selvfølgelig bygge på de erfaringer, der ligger. Og nu er der kommet teknologi ind i det, og der kan man sige, at fuglen her er jo et elegant eksempel på, at man kan lave teknologien intuitiv og funktionel samtidig. Og det er altså nødvendigt, at det er det, der sker med den digitale løft af byggebranchen, det er, at vi sørger for at gøre det intuitivt og let forståeligt, også for dem, der er blevet danmarksmester i at lægge mursten oven på hinanden eller lave flotte gulve, og selvfølgelig for brugerne. Det skal være så intuitivt, så det ligger naturligt for folk at bruge det. Ja. Og det er måske der, vi har et lille gap lige nu. Ja, fordi vil du ikke fortælle en rædselshistorie om at akkumulere endeløse rækker af data, og i virkeligheden til sidst tid på så meget viden, at man dårligt ved, hvor man skal ende og begynde? Det er jo sådan det, vi ser ofte, ikke? Det er det, og man kan sige, at nu hospitalerne i Danmark for eksempel er et af de rigtig gode eksempler for nylig. Det er jo meget kompliceret byggeri at bygge et hospital. Og der har man jo projekteret digitalt undervejs, og efterhånden så finder man ud af, at der skal laves nogle ændringer i byggeriet. Og der kan modellerne blive så tunge, så det er faktisk svært at implementere en ny ændring, fordi at modellerne skal rettes til undervejs. Og det gør jo, at man til sidst kløjs i det. Og der går noget af kvaliteten i byggeriet faktisk tabt. Og det går ud over brugeroplevelsen efterfølgende. Så vi skal finde en balance, så teknologien ikke stikker fra
byggebranchen. Der må ikke være for stort et gap, fordi forståelsen skal være med, så det skal kunne bruges ude på selve byggesagerne, men jo også af brugerne efterfølgende. Hmm. Men der er jo en væsentlig forskel på sådan et nyt byggeri, som du taler om, det er et moderne sådan super sygehusbyggeri, ja. Og så sådan en gammel skole som Kokkedal Skole, som jo har stået der i et halvt århundrede næsten, og der kan man ikke bare lave en smart teknologi, som løser alle problemer. Man er nødt til at arbejde med det, der er i den gamle bygning. Er det bedre i virkeligheden? Er det, altså, vil du være fortaler for, at vi bliver mindre datafikseret og en lille smule mere opmærksomme på noget af det der oversættelsessprog, altså hacker i virkeligheden? Ja. Der er nogle led, jeg tror, vi kan springe over. Jeg tror, vi skal bruge alle de muligheder, vi har, og vi skal gøre bygninger kloge, men vi skal have det rigtige fokus på det. Vi skal frem for alt ikke bygge al teknologien ind i bygningerne. Mm. Det skal være påbyg. Vi kan se fra demonstrationsbyggerier, at dem, vi lavede for 10 år siden, der er det designet, som gælder i dag. Når vi tager tilbage og genbesøger dem, det, der betyder noget for brugeren i dag, det er, hvordan designet er, fordi teknologien, den er jo for længst overhalet. Og det er det der med, hvad er det, man er i stand til at forestille sig. Og der skal vi tænke bygninger meget mere som et økosystem. Og det skal ikke kun være for det cirkulære end of life, det skal være life. Mm. Vi skal tænke bygninger i brug. Og det er vi ikke gode nok til, fordi branchen som sådan ikke ved nok om, hvordan bygninger i brug egentlig fungerer. Mm. Vil du ikke tage os med op i helikopteren her til sidst? Fordi nu kalder jeg det sådan et hacking-instrument, altså, fordi det er jo i hvert fald en mental hacking, at vi sådan set kan pege på noget, som vi ikke vidste i forvejen, ved hjælp af en lille, bitte, venlig fugl i det her tilfælde. Hvad er potentialet? Jamen potentialet, altså det er jo helt den her vej hen til at få gjort bygninger for noget for mennesker, så der er et kæmpestort potentiale. Og det her med at så få designet vores byer og vores bygninger så robuste og så agile i forhold til krav, der er nu, men også de kommende krav, der men altså være. Robust og agil, det er jo, alle vil jo påstå, at de er både robuste og agile, og alt, hvad vi laver overhovedet, er det, uanset hvem jeg spørger selv, den sløveste bygger. Men hvad betyder det i det her tilfælde? Hvad er det for en robusthed? Hvad er det for en agilitet, vi skal have fokus på? Jamen, og det er rigtigt nok, der er mange, der siger, at det er robust. Altså, du kan ikke slå det ned eller noget, men robusthed i forhold til indeklima, det er jo lige præcis noget om, hvordan designer man faktisk sine bygninger i forhold til udeklimaet og den slags ting, fordi det er noget af det, der påvirker indeklimaet mest. Og agiliteten, det er jo sådan set også noget om, hvordan kan man egentlig så omdanne de bygninger, fordi vi ser, at bygningerne, de bliver omdannet i løbet af den tid, den er. Du kan se boliger, der er blevet bygget for århundredeskiftet herinde i København, bliver brugt pludselig til kontorer. Det var ikke et formål, de egentlig var bygget til. Og der var ikke indbygget en agilitet i det. Mm. Der kan man sagtens i nye bygninger bygge ny agilitet ind, så man er omstillingsparat til nye behov. Ja. Det er noget at gøre med de modeller, vi tænker i. Altså rent faktisk, så står Danmark en professor fra DTU i Danmark, der hedder Ole Fanger. Han står fader til en model for indeklima, som var meget nyskabende tilbage for 50 år siden. Og det var måden, man tænkte bruger ind i bygninger på. Det introducerede han og har modtaget et utal af priser for det. Det er samtidig blevet lidt en spændetrøje i dag, fordi vi fortolker det som et interval imellem en bestemt temperatur og forudsætter, at brugere opfører sig på en bestemt måde. Vi skal give os selv lov til at agere med brugerne, og det er ikke et fast komfort-idé, vi skal have. Vi skal tværtimod kunne agere på mange forskellige måder, så vi skal have den fleksibilitet tilbage, og det kan vi ved at gøre det smart. Tak, Lone Pfeiffer og Fugl, og tak, Søren Sørensen. Se, vi skal faktisk endnu dybere ned i den der viden om os selv, som vi slet ikke kender, fordi det er jo rigtigt, at vi er jo sådan set kloge og kan godt vide, hvornår at der er behagelige omgivelser, hvornår at vi har produktive arbejdspladser. Det vi skal se på nu, det peger på, at den rette indretning af arbejdspladser faktisk har fuldstændig enkle regler. Vi skal se, hvordan vi ubevidst søger derhen, hvor vi har det tryggest, og hvor vi har mulighed for måske at nyde en god udsigt. Our focus has been on the academic students using this space behind us. We can definitely see that seating next to the windows and far away from the traffic has a big effect on the productivity of people. When you as a user of the dock arrives here and wants to be seated, the first thing you're looking for is the location. Yeah.
So can I be seated closest to the windows? And with your back not being exposed? We always knew that interior design affected behavior, but what we're doing, which is different now, we're putting numbers behind it. So we're trying to say, well, this design affects behavior by this much. And how is this different compared to this kind of design? Then you look at the table shapes, or actually which tables are most crowded. And in that sense... But they're both free. Right now they're both available, and if I was a single, I was most likely choose to be seated here. And in 9 out of 10 examples, I would actually choose the seat right here, independent of where you actually put the table, where you have the whole view in front of you. When the view was more or less blocked with blinders, we could see that people sat facing towards the hall, and that was actually expected. But when we looked at the surveys, people said that when there was a view, it was this important. But when we decided to remove the view away, it suddenly became less important. And so if we just had asked the users to start with, we would have gotten a totally wrong idea of how to design the space for their needs. If you were a stranger, you wouldn't sit here. I would most likely not be seated here, no. I would most likely be seated at another table. That's sitting so close to you without knowing you would be in breaking the intimate zone. This was the first time we're trying to make a sensor-based system that would service the user. So instead of asking people, instead of basing it on or doing it on surveys or having people wear devices, we wanted to make something completely non-invasive. So the sensors up in the ceiling can be running all the time in the background, and they can be delivering live feedback to the building owners of what's working and what's not working. So this is from one of the sensors. So it sees 5 people, and we have 3 of us seated here as a group, and we have 2 singles seated there. And the 2 singles decided to come first and sit there, and then the group of 3 arrived and just sat on this side. And the sensors just observe, and it just follows how people behave. If you want to improve 90% of your budget's efficiency, then don't use the view to have meeting rooms. Use it on the individual workspaces. But there's a lot of parameters that we can provide and say, okay, this works less. There's a higher correlation between productivity and table type. And when you start combining all those, then our study showed that we can start to impact productivity by a level which is significant. Så kan jeg sige velkommen til Signe Kongebro, arkitekt og leder af det, der hedder Global Urbanisering hos Henning Larsen. Se, det er jo vidunderlige billeder her og en skøn, skøn læseseddel for de studerende, men omvendt er det jo også fuldstændig indlysende, at det er skønt at sidde og kigge ud over havet på den måde. Hvorfor bygger vi ikke meget mere med hensyntagen til tryghed og udsigt? Jeg tænker egentlig, at det her med at lave facader, som netop har, hvad kan man sige, indrammer en kontekst, som er givet på det konkrete sted. Mm. Det er jo noget, vi har med hver gang. Ja. Det er klart, at vi kan jo ikke alle sammen sidde ved vinduet, men det er klart, at det her med, at man får en forbindelse tilbage til det sted, hvor bygningen er placeret, er enormt vigtigt for den trivsel, man har. Mm. Og det er klart, at tryghed, det er jo en forudsætning for flow, det er en forudsætning for tillid, og det er jo noget, vi tilstræber at gøre hver gang. Ja. De ting, vi ser på videoen, handler meget om mennesker, der sidder ned og er i en eller anden fordybelse. Ja. Og det er jo ikke alt, man laver i løbet af hverdagen, som handler om det. Nogle gange er det jo noget andet. Ja. Så det der med at tilrettelægge for eksempel en arbejdsplads efter, hvornår har vi brug for at koncentrere os og have det, jeg var lige ved at sige, også det rekreative, lige kig ud og nyde horisonten, og så vende tilbage igen og fordybe os. Vi kan jo se, at empirien her viser, at det faktisk giver en god koncentration og dermed også god produktivitet. Hvad er potentialet? Men potentialet er jo enormt. Det er næsten indlysende, når man ser det her. Og
Og jeg tror også i virkeligheden, hvis man kigger sådan historisk tilbage, så bevæger vi os i virkeligheden også den vej. Ikke? Jeg synes, det var interessant at se jo, at man som langsigtet investor, som pensionskasser, køber bydele op, og så egentlig gerne vil have hele oplevelser for de mennesker, der er der. Og så det zoomer ind på den enkelte bygning og ind på det enkelte rum, og på den måde skaber noget, som er mere interessant for os alle sammen. Mm. Men altså, vi kan jo godt håbe på, at det der flow, det ligesom kommer, og vi finder ud af det efterhånden, at det er sådan, det fungerer. Men hvis man egentlig var leder et sted og havde nogle medarbejdere og tænkte, det var måske en god idé, at de lavede mest muligt for den løn, de får, så skulle man sådan set indrette lidt anderledes. Kommer vi til at gøre det? Ja, det gør vi, og det synes jeg, vi er jo godt i gang med. Jeg tror, det vi begynder at arbejde mere med, det er en differentieret virke i rum. Mm. Det vil sige, det er koncentreret. Vi laver også sociale vejkryds, hvor vi ønsker, at folk mødes, og der opstår friktion. Det er jo det modsatte af det, vi har set her. Og men det kommer vi til at tale meget, meget mere om lidt, kan jeg godt fortælle dig. Men nu kunne jeg godt tænke mig lige at invitere en stemme mere på banen, Louise Fil Hansen, designdirektør hos SLA. Det er jo helt tydeligt, at potentialet er kæmpestort, hvis vi indretter sådan, så produktiviteten eller flowet bliver bedst muligt. Som landskabsarkitekt, så kan man jo godt synes, at det der med de store åbne pladser, at potentialet er enormt. Men alligevel kan der være nogle benspænd, som gør, at dine gode idéer, de ikke bare bliver implementeret med det samme. Hvad er det for en modstand, man kan møde? Jamen det er for det første et godt spørgsmål, og der er jo ingen tvivl om, at indsigter og forskning som det her er meget værdifulde, for det er jo enormt vigtigt, at vi arbejder både med det målbare og det mærkbare. Mm. For der er jo ingen tvivl om det her med, at hvis vi får skabt en bedre livskvalitet i vores byer og vores byrum og vores bygninger, så har vi det bedre, og så performer vi også bedre. Så derfor skulle man jo synes, at det skete allerede, ikke? Det skulle man. Det var da præcis indlysende, at det, hvis vi sidder i de her smukke omgivelser, skolebørnene med de flotteste udsigter over de grønne enge og fodboldbaner, men det er jo ikke sådan, virkeligheden ser ud altid. Nej, og derfor handler det netop også om at få de gode erfaringer og de gode argumenter på banen. Og det gør vi jo i høj grad ved at se på for eksempel det her med, hvordan tilstedeværelse af natur øger produktivitet og kreativitet, og bruge det i argumentationen over for dem, man arbejder sammen med. Mm. Men også ligesom at være nysgerrig på andre fagligheder og andre kompetencer i den sammenhæng. Og nu er I jo sådan i deluxe-afdelingen, var jeg lige ved at sige, hvis man ringer til Henning Larsen eller SLA, så er det fordi, man har et eller andet både visuelt og livsstil, skulle jeg sige, livskvalitetsprojekt, som man gerne vil have forløst på den bedst mulige måde. Men der er mangt en arbejdsplads, som aldrig ringer til jer, eller for øvrigt har en Feng Shui-konsulent på besøg, var jeg lige ved at sige. Hvad skal der til for, at vi implementerer noget af den dybe viden i helt almindelige kontormiljøer? Jeg tænker i virkeligheden, at det at samtænke den facade, man har med de aktiviteter. Det handler både om aktiviteter, der foregår på den ene side af facaden og den anden side. Men det er, at vinduets evne til at give os 2500 lux om dagen, som vi skal have for at være i balance, men også give os mulighed for at relatere til den verden, vi er en del af. Det tror jeg bare er super essentielt, og de facader findes jo alle steder. Så det handler om at få matchet de aktiviteter op imod den her facade. Og vi har jo talt om produktiviteten, at det er jo indlysende, at selvfølgelig kan vi noget mere, når vi har det rigtig godt. Er det sådan nogle argumentationer, vi skal have på banen? Altså prøv lige at se en gang, virksomhedsejer. Hvis du nu kunne lave noget dejligt miljø for dine medarbejdere, så blev der bare performet bedre. Er det et gangbart argument? Virker det? Jamen altså, vi er jo kommet længere omkring, hvad der egentlig skaber produktivitet i rummene, og de betragtninger, der er med her, og som det her studie viser, er absolut argumenter, vi kan bruge. Og der findes jo masser af teknologier, som også kan understøtte det. Mm. Altså eksempelvis glassers kvalitet og deres mulighed faktisk også at få skabt nogle andre dimensioner af indeklimaet, som temperatur og andet. Det kan vi bygge ind i vores bygninger i dag. Mm. Hvilke argumenter sælger? Altså jeg vil sige, det er jo helt essentielt, at vi begynder at se meget mere sammenhængende på byggeri og landskab og infrastruktur. Mm. Det her med ligesom at tænke det som separate dele, det hører ligesom fortiden til. Mm. Så det her med ligesom at se på, hvordan alt, hvad vi ligesom gør, skal bidrage til en øget livskvalitet, både i byggeriet og udrummene. Ja. Tak skal du have, og tak også til dig, Signe Kongebro. Du bliver her, for det næste studie, det understreger, hvor godt vi trives med andre mennesker, nærmest uanset hvor let vi interagerer med dem. Jo større mangfoldighed, des mere liv, og des bedre kan vi lide at være der.
Den viden om diversitetens store betydning inde i bygninger kommer ofte fra den store viden om diversitet på åbne pladser. So I'm speaking from the Red Square in Copenhagen, and this is a public space that is often praised as a very successful public space. This is due to the rich diversity of furniture, the well connection to the city grid with its metro and the bike path, which make the space as a space for occupancy and transit. We have private functions such as a cafe that is benefiting from the space. We have a surrounding of retail shops that will benefit of the occupancy of the space and the diversity in uses. So I'm using computer vision cameras that detect occupants in real time. I can actually see the head movements of people with a bird's view angle. So I'm taking the concept of public space and take it into a building scale. I'm actually looking into common spaces inside buildings that share a lot of challenges in the implementation of those compared to city public spaces. So I'm trying to find results in the uses of these indoor common spaces and take these findings into the design of public spaces on a city scale. I'm looking into particular architectural design elements and look at what kind of activities these trigger. If our client, for example, wants a space for collaboration, we have profound knowledge in what kind of furniture types we have to implement into these spaces. Nowadays, the users are dynamic, workplaces are dynamic. We don't have any place-bound activities as such. Which resulted from a digital lifestyle, of course, and this requires more and more flexible spaces since activities fluctuate in time and in space, and therefore usually public spaces are more designed towards informal characteristics. Now, in times of the pandemic, I, for example, found furniture types that were before abandoned, but now after the COVID pandemic, actually very popular. These include mostly like sheltered spaces, furniture types where people are physically constrained from the flows and circulation around them. It seems like that the open space is rather rejected than subspaces within these open spaces that have some sort of physical shelter. Og så kan jeg sige velkommen til Kasper Gule, er arkitekt hos 3XN, og velkommen tilbage til Oliver Schulze, arkitekt og byplanlægger hos Schulze plus Græsov. Det er jo helt vidunderligt at vide, at jo mere diversitet, jo mere forskellige vi er, jo mere mangfoldighed vi oplever, des bedre har vi det sådan set. Hvad er essensen af den der viden? Jamen, jeg synes, essensen er, at det her det tager udgangspunkt i virkeligheden og i mennesker, Så det er jo det, som arkitektur nogle gange glemmer. Så det her med, at vi rent faktisk kan få registreret, hvordan ting bliver brugt, hvordan mennesker reagerer, hvad der fungerer. Jeg skal spørge dig, når du siger, at det er jo sådan noget, som arkitektur nogle gange glemmer, det er jo sådan noget, som arkitekten nogle gange glemmer. Hvad er det så, arkitekten går og husker på? Altså, hvad er det, der får lov til at fylde i forhold til mennesket? Jamen altså, det som vi nogle gange falder tilbage på, det er sådan en eller anden mavefornemmelse og en eller anden form for, du ved, jeg ved godt, hvordan tingene fungerer. Og det her med at få input og læring og de her den feedback på hvad skal man sige, virkelighedens rammer, der tror jeg, at vi kan give vores arkitektur fuldstændig anderledes og kvalificere det, vi laver, frem for bare at estimere det. Så den store øvelse bliver simpelthen at få mavefornemmelse til at blive noget, som har været lige omkring et hjernebesøg og få noget data på, og det er jo noget af det, som det her studie så heldigvis kan hjælpe os med, fordi vi kan simpelthen se, hvor folk opholder sig, hvad man har lyst til, og at man næres ved at være sådan et sted, hvor man er sammen. Hvad skal få arkitekten til at flytte mavefornemmelsen op til egentlig rationel beslutningstagen? Jeg tror, at lære af den forskning, den viser på den rigtig vigtige grundmønster i vores adfærd. Og jeg synes også, den peger på, jeg synes, det er vigtigt, at vi tænker, det nogle gange vil vi have mangfoldighed. Men der er faktisk rigtig meget i vores natur, der arbejder modsatte vej.
Så byer, hvis man ikke indgriber, hvordan byer udvikler sig, så arbejder de ikke i målmangfoldighed. Nej. Det gør faktisk det modsatte. Vi har en tendens til at lave, hvad kan vi sige, flytte sammen med dem, som i nærheden af dem, som ligner os selv, og så ikke blive konfronteret alt for meget med alle de andre. Absolut. Ja. Så mangfoldighed er noget, vi gerne vil fravælge og vælge til. Ja. Så og vi forventer, at den moderne by og den moderne arbejdsplads, at vi faktisk kan tænde og slukke. Ja. For den. Den behagelige distance. Du var inde på det lige før, da vi talte om, hvordan er det nu, at vi krydser hinanden? At vi simpelthen bruger de der rum til at blive inspireret og nogle gange lave et ophold, et irrationelt måske, eller ukendt ophold. Hvad er det, der er på spil? Jamen, det, der er vigtigt, og vi var lidt inde på det før i forhold til erhvervspsykologen, som jo taler om relationer. Og det er jo det, når vi arbejder med byggeri af større kaliber og byrum, handler det om relationer mellem mennesker. Og nogle steder, så skal man altså lave noget, hvor man kan vælge det fra, og andre steder ønsker vi jo, at der sker en friktion, og der faktisk opstår nogle møder, for det er jo også i mødet med andre, at vi udvikler os. I hvert fald i forhold til undervisningsbyggeri, og noget af det, som Christers forskning jo, han flytter med ind, byviden med ind. Det er jo den store øvelse, altså at i virkeligheden sige, det rationale, som måske er i fritidsrummet eller uden for arbejdspladsen, det kan vi sådan set godt oversætte til arbejdspladslingo. Hvad sker der, når man får noget af det der, jeg var lige ved at sige, sådan livsrum med ind i pligtrummet? Ja, det der sker, det er, at i hvert fald i nordisk arkitektur, der arbejder vi jo med fællesrum og fællesskaber og alle mulige former for communities. Og det er klart, at vi ved ikke så meget om, hvordan det er, vi gør indenfor, som hvor meget vi gør udenfor. Mm. Og den måde, at vi kan bruge arkitekturen og designet til at orkestrere, hvad det er for et møde, vi gerne vil have, det bliver jo i hvert fald kernen i det her arbejde. Når jeg spørger på den måde, så er det jo fordi, at jeg synes, at det er interessant, om der er nogle værdier. Vi så det også lidt fra studiesalen der på Dokken, at man har brug for på en eller anden måde at føle sig godt tilpas, føle sig lidt hjemme, også når man sidder og koncentrerer sig og studerer og går på arbejde. Hvad er det for nogle hjernebroer, var jeg lige ved at sige, som skal bygges for, at vi også performer godt i en arbejdssituation? Der er behov for, hvad skal man sige, diversitet. Der er ikke sådan one size fits all. Og det er jo det, som vi kan lære af at registrere byrum her. Og hvordan vi også kan se vores bygninger som byrum og som bylandskaber. Mm-hmm. Vi har lavet et gymnasie, hvor det i virkeligheden er det samme. Det er et meget stort åbent rum, men der er en meget stor rummelig diversitet. Sådan så de studerende kan søge derhen, hvor du måske kan skærme dig lidt, eller hvor du kan søge koncentreret gruppearbejde, eller stille dig ud og eksponere, hvor du møder andre. Så jeg tror, at... Og det kan jo være godt på papiret, men kan vi allerede nu se, at de bliver gladere for at gå i skole, mindre af det der mistrivsel, eller hvad er det, vi måler på? De her elever ikke til at bare gå ud af skolen. Altså, sådan der. Det er sådan, som en skoleleder kan lide det. Der er det jo, altså, at i dag, der lærer vi jo ikke, op fra og ned. Man lærer imellem hinanden, og det er også sådan, man gør, når man kommer ud af skolen. Altså, det er jo de her samarbejder, hvor at det er den synergi og den viden, man får ud af det. Men det er også bare vigtigt at sige, at det skal ikke bare være stort og åbent. Og en stor eksponering. Man skal også kunne skabe den der variation. Og tror pointen er her, at den kan vi faktisk kvalificere og se, hvordan er det, at folk foretrækker at sidde i byrum. Som Schulze siger, det skal gøres meget bevidst det her. Vi har egentlig ikke lyst til den store mangfoldighed og kaos hele tiden. Vi har brug for at tænke over, hvordan kan vi berige hinanden. Så er det sådan set en kernepointe, du markerede. Jeg markerer bare i forhold til at sige, det handler jo ikke så meget om den ene eller anden type mennesker. Det handler virkelig om, hvad vi motiveres af. Både sådan grundlæggende i vores liv, men også i time for time. Mm. Og det er jo den... Det er jo det, vi skal understøtte gennem designet, og jeg synes, din pointe omkring for at sige ja fra mavefornemmelse op til hovedet, men jeg synes, hele opgaven går, at den kommer ud i hånden, fordi det er jo det, der er øvelsen med erhvervsforskningen, når vi gør sådan og noget her. Og der kom vi hele kroppen igennem, ja. Sådan skal det være. Tak skal I have, og tak, Oliver Schulze. Nu siger jeg farvel til dig. Nu skal vi nemlig se på et meget banebrydende projekt, et samarbejde, der handler om, hvordan en år meget forskellige fagligheder kan møde hinanden og lære af noget, som de faktisk aldrig før har stiftet bekendtskab med. Det viser sig, at løsningen er et fælles sprog, et helt nyt fælles sprog. Man kan sige, at byens rum på en eller anden måde er en refleksion af de ting, der sker ude i det bredere samfund. Når der er en terrortrussel, så kan man pludselig se det i byens rum, fordi der kommer nogle installationer, nogle sikkerhedsinstallationer, og folk begynder måske at bevæge sig på en anderledes måde i byrummene,
som de ikke ville have gjort, hvis der ikke havde været en terrortrussel. Så på den måde kan man sige, at der hele tiden sker sådan en eller anden form for refleksion mellem den større verden og det enkelte byrum. Jamen, der skal forskes i terrorsikring her i Danmark, fordi at vi som land ikke sådan rigtig har nogen tradition for, eller heldigvis ikke har nogen tradition for terror. Andre lande, som for eksempel USA og Irland, har en sådan relativt lang tradition for sikkerhed og sikring af byrum og bygninger. Og det vi kunne have gjort i Danmark, det var jo selvfølgelig bare at kigge til dem og så stjæle eller låne deres, importere deres måde at gøre det her på. Men det man har gjort i stedet for, er ligesom at tænke over, hvordan vil vi gribe det her an i Danmark? Hvordan ser sikkerhed ud i en dansk kontekst? Så mit projekt arbejder med at sådan prøve at finde ud af, hvordan griber vi det her an på en god måde i Danmark? En sikkerhedsmand eller en ingeniør ville jo sagtens kunne ligesom sikre en bygning alene. Men hvis man også havde fået en arkitekt ind over, så ville man have måske fået en pænere løsning, så ville man have arbejdet med æstetikken, og hvordan det passer ind i byrummet, og hvordan det passer sådan med de historiske omgivelser. Og hvis man endda havde måske at bringe en antropolog i spil, eller en sociolog, så havde man måske også kunne prøve at arbejde lidt med, hvordan terrorsikringsinstallationerne passer ind i hverdagslivet. Kan de understøtte det hverdagsliv, der er på det bestemte sted? Hvordan passer de ind i de samfundsmæssige værdier? Så hver for sig kan vi godt lave gode løsninger, men når vi får tværfagligheden i spil, så kommer der jo noget særligt ud af det, og vi får dækket flere værdier og får tilføjet noget ekstra til den samlede løsning. En af de ting, der har været sådan helt klare i mine studier af, hvordan københavnerne oplever terrortruslen og terrorsikring, har været, at de steder, folk bliver bange ude i byen, hænger uløseligt sammen med den information, de har om terror. Når man arbejder med terror og terrorsikring og prøver at forebygge, at folk går rundt og er bange for det her, så er det virkelig vigtigt ikke at kommunikere noget med terror hele tiden. Jeg har jo etableret det her netværk med folk fra hele industrien omkring terrorsikring, og det er jo både de forskellige slags politi og de forskellige kommuner og sikkerhedsvirksomheder og tegnestuer og ingeniører, som mødes. Og samtidig så samarbejder jeg jo, fordi jeg er erhvervs-PhD med tegnestuen SLA, som jo også er med i netværket. Og det har gjort, at jeg hele tiden har haft nogle modtagere af min viden, og det har været vildt fedt at kunne sidde på universitetet og skabe noget viden og være ude i verden og indsamle noget empiri, og så tage det med over i netværket, tage det med over til SLA og ligesom trykteste, hvordan kan det her bruges, hvad synes de er interessant. Det, der har overrasket mig mest i det her studie, har været, at det ikke sådan siger sig selv, hvordan man laver god terrorsikring. Men der er alligevel sket sådan en vidensudveksling, og vi er måske alle sammen i netværket kommet tættere på, hvordan man kan gøre det her på en god måde. Velkommen tilbage, Louise Fille Hansen. Det er jo et skønt projekt, det her. Jeg kommer jo til at synes, at the sky is the limit. Altså, hvis man i virkeligheden kan tale på tværs af landskabsarkitekter og betonbranche, så kan man vel nærmest alt. Hvad er trylleordene her for dig at høre? Jamen, der er ingen tvivl om det her med, at det jo er en ny praksis på mange måder, og heldigvis. Og så er det jo samtidig også det her med, at terrorsikre vores byer er nok noget af det mest tværfaglige arbejde, vi laver. Og det er det jo i høj grad, fordi det er sådan et meget dilemmafyldt arbejde. På den ene side, så skal vi lave sikre og trygge byer, og på den anden side skal vi også lave åbne, demokratiske byrum. Og det her med at sikre, at de to ting sådan går hånd i hånd, og ikke bliver hinandens modsætninger. Ja, og vi gør det på den helt rigtige måde, hvor vi ikke gør befolkningen mere forskrækket over terrortrussel, men faktisk inviterer til, at vi kan godt blive ved med at være mennesker. Hvad hører du i projektet? Jamen, altså, der er jo to ord, der ligesom bliver sagt terror, og der bliver sagt sikkerhed, og det er jo to meget forskellige sådan, associationer, og jeg tror også, det er det, der sådan, er pointen, at vi skal, altså, vi skal jo bruge den her, hvad skal man sige, udfordring, eller den situation om, hvordan sikrer vi vores byer til også at skabe noget kvalitet, og som altså som arkitekt og hvad skal man sige, der bliver man faktisk sådan, inspireret af modstand eller af den udfordring. Så jeg synes, at de eksempler, der bliver vist, især hvor at man ligesom skaber nye stemninger og hvad skal man sige, nye kvaliteter. Så i virkeligheden så ser jeg det som en mulighed for at skabe nye kvaliteter. Men man skal selvfølgelig have en balance mellem, hvornår er man mere, hvad skal man sige, i den alvorlige ende for en Christiansborg, eller hvornår er man mere ude i noget open gardening
i et brugkvarter. Ja. Så der er jo mange muligheder i det. Ja. Jeg tror i hvert fald bare, at man skal sikre, at man ser det som en positiv udfordring, ja. Så man kan komme med en mere værdi. Og det er jo interessant det der med at have en samlende ledestjerne, altså noget, hvor vi alle sammen bliver nødt til at kigge humanistisk på vores discipliner for at nå frem til et fælles resultat. Den der ledestjerne, hvad er potentialet i den? Jeg tror ikke helt, jeg forstår, hvad du mener. Er det nogen fra branchen? Eller? Ej, jeg tænker selvfølgelig på, at når man skal lave noget helt... Vi har ikke prøvet det før, og vi kan ikke bare trække på den erfaring, man har fra udlandet, fordi de gør det på en helt anden måde, som ikke passer til vores samfund. Men vi har lyst til at være humanister i det. Vi har lyst til netop, som Kasper Gullager siger, at passe på hinanden og få noget mere ud af en bydende nødvendighed til synlædende med terrorsikring. Det der med at have den der, som jeg så kalder for ledestjerne, men ønsket om at gøre det på vores måde. På en ny måde. Hvad kan det? Jamen det kan jo samle. Mm. Og det kan jo samle, både ligesom vi oplever nu med corona, alle samles om at kigge på, hvordan gør vi det, hvordan bliver byerne, hvordan bliver vi ikke byforskrækket osv. Mm. Men også i forhold til bæredygtighed. Altså bæredygtighed er jo også en ledestjerne, der samler os som branche og på tværs af brancher. Og på samme måde så er tryghed, sikkerhed og terror jo også et globalt issue, som vi er nødt til at forholde os til. Og det kan vi jo kun gøre ud fra en regional tænkning, tror jeg. Ja. Og det kan man altså ikke eksportere sådan på den måde direkte rundt i verden. Det er jo fuldstændig rigtigt, det der, som du kalder for kreativ benspænd, ikke? At vi bliver nødt til at gøre noget ved den her udfordring, og jeg har egentlig ikke lyst til at gå ind i den, men nu skal jeg. Ja, det giver os sådan set nogle muligheder for os at kigge på nogle af de andre trusler. Klimatilpasning for eksempel, som jeg ved, at I virkelig får serveret ofte hos landskabsarkitekterne, ikke? Hvordan er det nu, vi får lavet de her bassiner eller opsamling, så vi ikke drukner alle sammen? Hvad er nøglen i at angribe sådan en stor tværgående udfordring? Ja, fordi som du også siger, selvom det er en ny ting, så minder det jo på mange måder om de andre komplekse projekter, vi laver i byerne. Og netop det her med at igen at tænke tingene sammen, altså at terrorsikring også kan være klimasikring, eller være et sted, man samles, være en del af en park for eksempel. Så det her med, at vi ikke kun sådan isoleret set løser problemet med terrorsikring, men faktisk også ligesom skaber en mere værdi og nogle muligheder. Og så vil jeg sige, det her med en ledestjerne, synes jeg er ret vigtigt, det her med også at have sådan en klar vision for, hvordan er det, vi vil arbejde. Hvad er ligesom den danske model for terrorsikring? Og der har jeg fundet meget inspiration i det, som Jens Stoltenberg sagde i sin tale efter angrebene i Oslo og på Utøya, hvor han sagde det her med, at vores svar er mere demokrati, mere åbenhed og mere humanisme, men aldrig naivitet. Og det synes jeg er en virkelig god sådan ledestjerne i, hvordan vi både sørger for at lave trygge og sikre byer, men samtidig også husker på, at vores byrum ligesom er hjertet og limen i vores byer og sådan vores demokratiske samlingssteder. Mm. Og det er jo også der, hvor vi står her i dag, som sådan en fordring fra Innovationsfonden og Realdania, som beder os om at debattere i virkeligheden. Ikke bare ukritisk gå til smart building, smart cities, at sige klimatilpasning eller bæredygtighed, men sådan set ture tage debatten. Hvad er det for noget krudt, vi skal have fundet frem for, at den der debat, den bliver nemlig demokratisk og humanistisk og den danske model? Ja, relevant. Altså det der, jeg synes, at det er jo en fantastisk forsker, der kommer ud i byen, ikke? Men også at hun etablerer netværk og får tværfagligheden ind. Og det synes jeg, at de her, altså på tværs af det, der er blevet præsenteret i dag, at det her, det er jo altså virkelighedsforskning. Og det, som man så kan med de her treårige projekter, det er så også at, hvad skal man sige, skabe noget viden baseret på de observationer og den, hvad skal man sige, tværfaglighed, der bliver etableret, som så kan skubbe til det, vi laver. Så altså, jeg synes, at et brandgodt eksempel på, hvordan at man tager en stor problemstilling og også får viden ind fra flere fagligheder, og så bearbejder det til nye muligheder i byggebranchen. Altså, så det er jo erhvervsforskning, når det ligesom rykker fremad. Erhvervsforskning, når det rykker fremad, praksisforskning, og det er allerbedst. Tak skal I have. Og velkommen tilbage. Anne-Marie Levi Rasmus, direktør i Innovationsfonden, og Simon Kofod Svendsen, projektchef i Realdania Filantropi. Se, nu har vi hørt en masse ny og dyb viden, som forhåbentlig sparker gang i den sløve byggebranche. Hvad tager I særlig mere fra i dag?
Jamen, der er jo et tema omkring det her måde med at omsætte viden fra universiteterne til praksis i virksomhederne. Og fundamentet, hvad kan man sige, det skulle gerne skabe fundament for, at virksomheden kan satse internationalt også på det her med bæredygtige byer. Derudover så synes jeg, der er noget omkring tværfaglighed, som også er rigtig spændende, og hvor der findes meget innovation at hente. Og helt sådan grundlæggende tror jeg, at det her med partnerskaber og samarbejde er jo vejen frem til at finde de løsninger, der skal findes på de her klimaudfordringer. Så derfor har vi jo været rigtig glade for at se det, vi har set i dag, og kan sagtens forestille os, at vi skal gøre meget mere af det fremover. Jeg synes også, jeg kan høre en sulten branche, selvom det selvfølgelig er et stykke vej til, at man griber alle de gode idéer, der kommer forbi, simpelthen fordi de er gode. Har I en opgave i sådan at give et lille kærligt skub herfra os? Jeg kan sige, at Realdania, vi er jo delvis, så leverer vi content og støtter content, men vi støtter i den grad formidling, det der med at få den nyeste viden ud til branchen. Og det har vi en forpligtelse til, og man kan sige, at den her udsendelse i sig selv er det, men vi gør det på en række andre måder. Så vi skal have den her viden, både viden om projekterne, om smart city, begrebet, som vi har fået udfoldet i dag, den skal vi have ud til dem, der er nysgerrige på det, dem der vil mere. Men vi skal også have budskabet om, at det kan faktisk betale sig at arbejde med anvendt forskning ind i maskinrummet. Det skal vi have længere ud, og det tror jeg, det kan vi hjælpe med. Tak skal I have, begge to. Nu ligger der i hvert fald en god debat, hvor forskere får lov til at udfordre byggebranchen, og byggebranchen svarer igen, som de allerbedst kan. Spørgsmålet er selvfølgelig, om den nye dybe viden får lov til at folde sig ud ude i praksis. Vi har i hvert fald gjort, hvad vi kunne med debatten her i dag. Og så er det måske nok også værd at bemærke, at næste hold forskere og erhvervsforskere med hjælp fra Realdania og Innovationsfonden allerede er parat til at gå i gang med arbejdet i begyndelsen af det nye år. Så rigtig god arbejdslyst.